Ja, Så er det jo, præcis. så bliver det lige pludselig dyrt, så er det bare, hvad det er, så er det ikke engang mobil. Præcis. Men hvis lorten ikke virker, fordi du skal tilkøbe alt muligt. Hej, Nå. Mathias. Hallo, kan du høre Hej. mig? Ja, det kan jeg. Fint, mand. Fedt, fedt, du. PT, er det kun dig, der har ringet ind, Mathias? Det er jo, det er da Ja, perfekt. der var, jeg synes, der er nogle af de andre, der ikke, der enten har glemt det, eller har droppet. Havde du, var det Thomas, eller var det dig, der havde en ven, der gerne ville, Nej, det var mig, der havde en. Det var vores tømrer, det var vores montør. en kollega? Ja, altså ham, der faktisk laver solceller, er betalt for både mig og for Thomas og Astro. Ah, Ja, men han er syg i dag, han er så syg i han, dag. ja, så han lå ikke. Så Okay. jeg har lovet ham at genfortælle og lige tage nogle slides, skulle se nogle billeder af nogle slides til ham. Fedt. Men jeg tænker også bare, at vi optager det. Så kan vi jo Ja. også, så kan han få, Ja, så kan han få nemlig. videoen Ja. bagefter, Jo, altså hvis du kan det. ikke? Nu skal jeg bare lige. Men altså, så er det jo forholdsvis uformelt, vil jeg sige. Ja. Ja, det er small crowd. Ja. Det er perfekt. Så er Men det som altså, vi kender det, os tre. ja, også tre i bussen, du. Bluse sammen. Ja, men altså, jeg vil sige, jeg tror, vi har været lidt sent ude med hvad er det, promotion af det. Det har været ude i et enkelt nyhedsbrev og sådan noget. Ja, Men altså, okay. det er jo stadig begrænset, hvor mange sådan, hvad skal man sige, direkte sådan kunde eller kundebase, vi har i Danmark endnu, ikke? Så Og man forhåbentlig vokser det jo. Så ja, det det er skal jo det, jo. ikke? Altså, der er nogle spændende projekter i gang hist og her, ikke? Jo. Nu rykker de her batteridiskussioner jo også lidt, må man sige, det er Ja. jo på alles læber. Ja. Men det Ja, kan vi de er jo. meget vilde, Kasper og Steffen der, efter det der tømmer Ja. der. Han, det var ham, der sendte dig den mail i går, hvor der stod, og gerne i går, så grinede han lidt af det i efterfølgende. Ja, sådan er det jo tit, ikke? Det skal altid være i Jo. går, jo. Ja, lige præcis. Men altså, der er ingen tvivl om, at det er jo, altså, det kan gå hen og blive en rigtig spændende business case, ikke? Så, ja. Men altså, Mathias, lad os snakke lidt om, lad os snakke lidt om Nordmount. Og du kender jo så systemet, kan man sige, forholdsvis godt, og du kender jo også Synergia, så jeg tænker, at vi skipper de her første slides her, ikke? Som egentlig bare var en kort introduktion af Synergia, og så kigger lidt på Nordmount. Og jeg tænker bare, altså undervejs, lad os tage det som dialog, når det går under dig, ikke? Jo. Og så spørger du bare, og så tager vi en snak om de forskellige ting, der kunne være, ikke? Men det der ligger i selve præsentationen, det er den her agenda her, hvem er Nordmount, og hvorfor giver det mening at vælge Nordmount. Så lidt omkring hjemmesiden og konfigurationsdelen, som Mathias vil fortælle lidt om. Og så kigger vi selvfølgelig lidt på produkterne også, og hvad de kan, og hvad det indebærer. Og så har vi en sådan kort opsummering til sidst i den her præsentation. Men lad os tage en film først, Mathias. När man kommer från en plats som den här, då lär man sig att naturen kan bjuda på tuffa utmaningar. Men det hårda nordiska klimatet har inte bara format oss. Det har även lärt oss att hitta andra vägar och att tänka nytt. Att installera solceller i vår del av världen handlar om just det. För här krävs lösningar utöver det vanliga. Det duger inte att vara bra. Man måste vara bäst. Och det är därför Nordmount har tagit fram innovativa lösningar som klarar de hårdaste klimaten. Med tillverkning i Sverige garanterar vi en lång livslängd tillsammans med smart design. Vi är Nordmount. Different by design. Sådan. Der kan du virkelig mærke det nordiske der, ikke, Mathias? Ja. Der er bare fuld Det hammer har på. vi. Det må man sige. Det er Ja. lidt andet værd, de har det op, end vi har herhjemme.
Ja, det må man sige. Og der kan man sige, altså det de jo så også har taget udgangspunkt i, det er jo ligesom at skabe nogle produkter, der også kan klare de der vejrforhold, ikke? Så de har jo skabt nogle produkter, der virkelig, virkelig både er høj kvalitet, ikke? Og ekstremt stærke, sådan styrkemæssigt, ikke? Og ruster ikke, og alle de her ting, ja, som vi også har snakket om tidligere. Bare lige kort om virksomheden. Altså, det er jo en forholdsvis nyetableret virksomhed tilbage i 2022. Blev etableret af to gutter, der hedder Victor og Philip. Jeg havde selv mulighed for at møde Philip her i sidste uge oppe i Värnamo, hvor de har deres headquarter. En super sådan energisk fyr, som har en baggrund i solcellebranchen også, og ved ekstremt meget omkring altså dele til solcelleanlæg i virkeligheden. Jeg har selv været med til at designe mange specielle dele til store projekter. Og han teamede så op med Victor, som så har en baggrund inden for produktion, og ved rigtig meget omkring, hvordan man stykker tingene sammen på den rigtige måde, og hvordan man får det produceret på den bedst mulige måde. Og de har fart på, de har omsætter så for 87 millioner dollars, ja, PT, og har 13 medarbejdere, og producerer det hele Småland. Så det er ikke noget med at få det hjem fra Kina eller nogen andre steder. De har valgt ligesom at have det hele i Sverige. Ja, og så går de går i høj grad op i og ligesom at skabe innovation, og skabe de bedst mulige produkter, der giver mening for dem, der skal sætte det op, ikke? Og det har du også mærket det lidt på egne hænder, ikke? Det der med, at det skal være effektivt, ikke? Jo, det må, altså det må man skulle give dem. Det er, et, så er det mega robust, så man kan virkelig mærke, at det er noget, der holder, skulle jeg til at sige. To, så er det jo ekstremt nemt at sætte op. Ja. Og meget, meget fedt, at det ligesom er også de samme skruer, der ligesom går igen på det hele system, så man ikke skal skifte ting og sager, så du egentlig bare har en bit, forstår mig ret, og Ja, så kan ja. du bare køre derudad. Ja. Man skulle tænke så meget over det, ikke? Det er skidesmart. Og de har jo også forsøgt ligesom at være altså ekstremt lydhør over for, ja, for sådan nogen som dig i virkeligheden, ikke? Altså dem, der går og roder med det, ikke? Og har gjort sig rigtig umage for ligesom at lave altså en masse tests og en masse interviews med montører, ikke? For at finde ud af, altså hvor er det, man kan optimere, og hvor giver det mening. Altså det kan være små ting, ikke? Som gør, at man så måske sparer nogle, ja, 5 minutter hist og her, ikke? Ja, men det hele giver mening, ikke? Så i forhold til løsningerne, så har de har jo faktisk 4 løsninger på markedet nu. Vi har så ikke lige den sidste med, men den kan vi jo sagtens lige tage en snak om også. Det er til paptag, som lige er kommet på markedet. Og ellers er det jo selvfølgelig, ja, som du kender jo til tegltag, ikke? Og så de her korrugerede pladetag, og til falset og klikpladetag. Men det ser man jo ikke så meget i Danmark. Jeg ved ikke, har du lavet nogle af dem, Mathias? Altså de her klik. Jeg har lavet et enkelt ståltag, eller hvad man siger, på samme måde som det så der, ikke? Ja. Men de der kliktag, eller hvad man siger, det er sjældent, man siger. Det er mest med tagpap, eller hvad man siger, hvor det Ja. er ikke med tagpap, og så har det ligesom samme streg, eller hvad du vil kalde den, hen i midten der, op Ja. langs. Også kan, det er altid tricky at lave solceller på sådan noget. Okay. Men ved du, Mathias, Energa, i forhold til Sverige, altså det her klikpladetag, det er forholdsvis, hvad hedder det, vanligt? Ja, det er vel også de taken som det görs minst av. Så det är samma där. Det mesta är tegeltak, näst mest är plåttak, men det är också beroende på storleken. Ja. Tar du industri så är det ju kanske främst plåttak. Och ju högre upp i landet du kommer så blir det mer plåt och falsat. Ja. Klick, plåt. Ja. Okay. Ja, så vi kigger lidt på
på teglstensdelen der, så er der den der hypermeta-ting, som ligesom tror jeg var en af de første ting, de tog udgangspunkt i, da de startede virksomheden og udviklede den, som jo er ja, super smart på mange måder, ikke? Og der er kommet rigtig, rigtig god feedback fra markedet, og den er jo ligesom designet til, ligesom, at den er jo samlet til at starte med, så man skal ikke stå og nørkle med alt muligt. Hvad hedder det? Og den kræver så heller ikke nogen tilskæring af teglstenen. Det ved jeg ikke, om du... Er det noget, du har oplevet tidligere, Mathias, i forhold til, at man så skulle stå og nørkle med teglsten med nogle af de andre produkter, der er på markedet? Det er i hvert fald noget af det, de... Ja, altså der kan man sige... For eksempel Fix Nordic er jo ret udbredt herhjemme i Danmark. Det er jo, jeg tror sgu også, det er dansk brand, hvis ikke jeg skal være... Ja. Men der skal du i hvert fald, hvis du laver på tegl, og du skal bruge de teglkort, der så er, så skal du skære ud i bunden af teglen, ellers så passer den ikke, så ligger den og flyder henover. Ja. Og det tager bare tid, fordi det er op med en vinkelsliber, og så skal man skære ud, og ja, det er noget værd at høre. Ja. Der kommer en til på her, kan jeg sige. Mikkel, er det... det er ikke en, du kender, Mathis? Hej, hej, hej Mikkel. Kan I høre mig? Ja, det kan vi i hvert fald. Ja, sorry, jeg er lidt sen på den, tror jeg. Ja, men det er helt okay. Jeg hopper bare ind og lytter. Ja, det er så fint, og vi er ikke så mange i dag, så du stiller bare spørgsmål undervejs, Mikkel. Hvor mange er vi? vi er fire, okay. Så det er ganske uformelt. Super. Ja, hvor kommer du bare fra? Måske kan du lige sige... Jeg kommer fra Danmark, ikke? Og bor i København og har et tømmerfirma. Ja. Og har en ven, der hedder Thomas, som sælger solceller, som sagde, at han synes, at jeg lige skulle deltage i det her, fordi jeg tror, han sælger det produkt, som det omhandler i dag. Yes, ham kender vi meget godt. Ja. Så... Ja, men ja, nu når vi ikke er flere, så kan vi jo måske lige tage en hurtig runde nu, når du har hoppet på. Jeg er salgschef for Synergia i Danmark, og har fået ja. Den opgave at starte Synergia op i Kongeriget her. Og ja, så har vi Mathias Helén med. Han sidder i Stockholm lige PT, man bor normalt i Malmø, og ja, arbejder med den tekniske del. Og så vi arbejder en hel del sammen, mig og Mathias, i forhold til det danske marked. Og så har vi også en, vi kender ret godt med. Du kan måske lige sige lidt om dig selv, Mathias. Den anden, jeg Mathias. Også, jeg ja. Hedder også Mathias, og jeg kender også en Thomas, der sælger solceller. Ja. Det hele er forbundet. Ja, så jeg er elektriker og sidder til daglig og arbejder med solceller også, så både monterer, projekterer og sælger. Okay, super. Ja, fedt. Men hvad hedder det, vi er ikke kommet så langt, Mikkel, så vi kan måske lige for din skyld lige forklare herfra igen, så er du lidt med. Ja. Altså Nordmount er sådan et forholdsvis nyt system, der er kommet på markedet tilbage i 22. Og det, der ligesom, det, de har taget udgangspunkt i, det er, at de gerne vil ligesom forsøge at revolutionere markedet lidt inden for hvad hedder det, mounting-systemer, ikke? Ved at gøre det ekstremt let, få dele og meget værbestandigt, ikke? I rigtig god kvalitet. Og det er skabt til det nordiske marked, så det er virkelig skabt til også at kunne blive sat op i det nordlige Sverige, ikke? Og stadig holde de næste mange, mange, mange det år. Det kan klare det hele. Ja, og de har pt. Fået altså, brager derudad i Sverige, og også begyndt i Norge, og nu starter de så også op i Danmark her, og har fået ekstremt god feedback fra installatørerne. Mathias her, som vi er med, han sætter det selv op, så han kan selvfølgelig også ja. stemme lidt i forhold til, hvad han tænker om det. Ja. Men kvæg det er ret få dele, og det er magnetiske skruer og alle de her ting, som vi også kommer ind på lidt senere, så er der mulighed for også at spare en hel del tid, når du så sætter det op, ikke? Som, lige før skruen, den springer i selv. Ja, det skulle lige før, du skal bare kigge på den, ikke? Ja, så ja,
Så det var lige lidt kort omkring sådan overordnet set. Og det de har af løsninger på markedet, det er jo altså så til tegltag, ikke? Og så de her korrugerede plader her, og så klikpladetag også. Der er så lige kommet også en løsning til tagpap, Når som du jeg siger tænker, at man kliktag, måske... så er der sådan nogle stålprofiler. Ja, Ja, ja. okay. Det er jo sådan noget, man har ser lidt mere i Sverige, end man gør i Danmark, så det er jo sådan... Det er ikke noget, man ser så meget af her i hvert fald. Nej, men jeg har da stødt på den en del gange alligevel. Ja, okay. Men det har de i hvert fald en rigtig fin løsning til os. I forhold til, vi starter med tegltaget her, så har de udviklet det her beslag her, som er sådan forholdsvis ja, unikt beslag, som ligesom følger formen på selve teglstenen og udligner vægten ret fint. Der er sådan tre forskellige niveauer, som udligner det. Og det, ja, det passer til langt de fleste teglsten. Og det kræver... Ja. Ja, du har, du har en Okay, der. Mathias, han har allerede der. Ja, du... Ja. Sådan. Ja. Okay, og den bliver så klikket op i toppen af teglstenen der, eller? Yes. Ja, så har du teglstenen her, eller har du bjælken der, ikke? Eller hvad man siger, så ligger den ligesom på teglstenen her. Ja, altså man kan sige, at den er skruet i lægten, men, ja. Men teglstenen kan så ligge ind ja. Over os. Den kan sådan set klemme fast, lige snart du skruer ned på skruen her, så kan den faktisk klemme fast rundt om lægten. Der sidder sådan nogle takker på herinde. Okay. Så slipper du faktisk for at skrue noget ned i. Det holder. Aha. Det flyver sådan sted. Okay. Hvis man vil det. Og så tager du bare, det er jo så sådan en lille del af den skinne, der hører med. Ja. De er ikke så lange, så de er super nemme at have med at gøre. Og så tager du bare den ud, ikke? Hvis det her. Så tager du faktisk bare den og lægger på. Lægger på, og så hører du nogle skruer med. Og det hele er samme top. Og så skruer man bare skruerne ned i her. Og så ligger det jo, på taget. Ja, okay. Og så hører der de her sorte klips med her, som man så bare smider ned i her. Og klikker på. Klikker på, ja. Og så sådan Nå, der. Så først sætter man beslaget, og så sætter man metalskinnen, og så er det faktisk det, der ja. Holder solcellerne, det er den sorte klips der. Det er den sorte ja. Klips, ja. Yes. Så ligger solcellerne faktisk oven på det her, kan man sige. Og det er samme klip til både enden og midten. Okay. Så det er kun ett klip. Andra montage har ju att du har en specifik för att ha änden och en specifik för att ha i mitten. Ja, okej. Okay. Så det är det ännu mer simpelt kan man säga. Ja. Så men du är ju verkligen den bästa advokat för det där Mathias, så fett du lige kunne vise det. Det är ju faktiskt ja. Du laver vel ikke, Mathias, du monterer vel ikke så meget de der beslag. Du laver vel elden i forhold til det, ikke, eller hvad? Men jeg laver jo. Jeg har også lavet, hvad hedder det, mine solceller på taget, ja. Men ja, okay. Nu primært laver jeg bare el, så har ja, jeg okay. Antager jeg tømmer til, ligesom som du selv, til at gå og lave det op på taget. Ja, de skal jo ja, være nogle af de der. Ja. Ja. Men altså, der kommer faktisk også en video om lidt, som viser også, hvordan du laver selve monteringen, Mikkel, så kan vi lige kigge på. Okay, okay. Men ja, hvad hedder det, i forhold til lægtefastgørelsen, der er der sådan nogle minimummål på de der 25x38mm og max 45x70, ikke? Og det smarte er jo, som Mathias også lige nævnte, at det er jo både et beslag, der kan bruges til direkte, altså lægtefastgørelse, og så også til undertagsindfæstning. Der er de her to alternativer, der kommer også en video om lidt, hvor man så bare vender den om i virkeligheden, ikke? Så skruer du bare skruen ud og vender den om, og så kan du skrue det direkte ned i undertaget. Men lad os lige kigge på den med lægten først, så giver det lidt mere mening for dig, tror jeg. Kommer der en video her? Skruer du den bare ned der. Så okay. Det er virkelig bare en teglsten, der skal op der, ikke? Og så ned over. Det er alligevel vildt nok, at den altså faktisk også klemmer på teglen. Yeah. Ja. Det overrasker mig lidt, at teglen så ikke knækker eller et eller andet, ikke? Men det må jo virke. Ja. Det skal være beregnet til, at det ikke skal gøre det. Ja. Okay. Man skal i hvert fald være lidt påpasselig med at træde på den, for den kan godt klikke. Når man spænder den. Flægte en teglsten, når man spænder den, ja. Ja, okay. Så.
Hold da op, det ser nemt ud, mand. Det er super nemt. Ja, det er virkelig simpelt system. Fedt. Ja. Hvad sker der så med den der topskin deroppe? Det er kun forudsætter næste rad. Nå, okay, altså det er bare okay. Der kommer en række mere der, okay. Og det smarte er, at de der clamps skal jo, altså kan jo både fungere som midterclamps og endclamps, ikke? Ja, så kommer der bare lige sådan en plastikkappe på enden af skinnen der, for lige Ja, og lukker det af at til det sidst, ser ikke? pænt ud, kan man sige, ikke? Ja. Ja. De har også nu helt svarte skene og klemme, om man vil Ah, ha det. okay. Så Om det man vil bliver ha det riktigt fuldstændig, svart fuldstændig og enhedligt. gennemgående. Ja. Ja, med Ja. farven der. Så er der den på Kommer op undertaget på. der. Hvis den virker, den video. Så måske ikke. Så Jo, den kommer kræver der. det vel, at det er fast undertag af en art, eller hvad? Ja, det må Ja. være hvad hedder det? Wood. Plywood or wood. Ja. Because if it's just the roll, then... Ah, Ja. okay, så vender de den om der. Her er smart. Ja. Og du kan også ha den åt andra hållet. At du sætter den under. Ah, Du okay, skruvar man den kan i. også skubbe den ind under lægten der. Ja. Ja. Det sidste Man sættet kan... her er det som er starkast av de to. Men det option one is still a valid option, so Ja. so option one is the easiest one, but yeah. option two is the strongest one. Yes. Okay. Det kræver så, at man flytter to teglsten, ikke? Det er vel i virkeligheden det, der Ja, så tager lidt det længere gør det tid, lidt men mere besværligt. ja. Det er minimalt. Ja, men altså det samme del af videoen som før der. Og så er der de her rails her, ikke? Som jeg tror, de fleste på markedet, det er jo sådan nogle U-formede rails, de har så valgt at lave dem L-formede, som Mathias også lige viste før, ikke? Som Aha. gør det super let, ligesom at håndtere, ikke? Og få sat skruer i. Og det er, Aha. altså nu har vi selv, vi var i Værnamo, mig og Mathias fra Synergia i sidste uge, og fik også lejlighed til ligesom at stå ude på deres lager og prøve at holde de her forskellige produkter. De her rails, altså de vejer virkelig ikke særlig meget, og de er ekstremt stærke. Ja. Så de er ret lette at håndtere, ikke? Når Er man det er oppe på aluminium taget. eller hvad? Nej, det er stål. Okay. Og det har alt sammen sådan en zink-magnesium-legering, som gør det ekstremt vejrbestandigt. Okay. Og de kommer så i de her 2,4 meter lange i standard, ikke? Og fås både sort og i sølv. Jeg ved, at du, Mathias, fra NK, du har også efterspurgt at få dem i sort, for lige at få det Ja. sidste finish med, ikke? Ja, lige præcis. Det findes det nu. Ja. Det findes, ja, jeg så godt, det findes. Ja. Så det gør selvfølgelig, at det ser lidt federe ud, hvis man kigger ind under og sådan noget, at det ikke er det sølv, hvis du har full black panels, ikke? Klart. Ja, og så har det den der lille tunge dernede i forhold til samlingerne, som gør, at det også er forholdsvis let at få til at hænge sammen, når man laver sådan en Nå, samling. er det de der Med sådan en små, lille... er det der samlebeslag, der bliver skruet udenpå, Ja. så kan man ligesom klikke fast i skinnen, eller hvad? Yes. Vi tager lige en video igen. Den er her. Ja. Ah, okay. Og her er en lille skinne. Ja. Så kan man faktisk bare Flight dernede, ikke? wipe den hen over. Så Ja. sidder den. Ah, okay, ja, så får den lige en skrue, så skal den vel i virkeligheden Så sidde skal den bare omvendt, lige skal have den nogle ikke? skruer på bagsiden, ja. Ja, Fyre. okay. Så fire Ja. skruer, ja. Ja. Ja, Fire og steps, det, ja. og Mikkel, det er alt sammen samme bitstørrelse, ikke? Hvilket også gør det Yes. ret let. Ja. Er det det samme top der? Ja. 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 Så det Ja, er også noget, de har gjort sådan. ret umage for at De har jo tænkt gennemføre, på ikke? det hele, jo. Ja, det har de sgu. Det er meget vildt. Ja. Ja, så lige omkring den der clamp der, som både fungerer som midterclamp og endclamp, som vi snakkede om før, ja, stilfuldt design, står der. Ja, den,
den findes så både i sort og i sølv, ikke? Og ekstremt robust. Den er sådan forholdsvis tung, ikke? Så man kan godt mærke, at der er Der noget er noget gods og guld noget i. kvalitet i den, ikke? Og den passer så mellem de der 28 og 40 mm modulrammer på panelerne, ikke? Så er der den til metaltag. Ja, så må jeg sige, vi har jo været inde på en del af det, ikke? Der findes også sådan et installerings lille tool. Det ved jeg ikke, om du har, Mathias, også i stedet for Nej, ligesom at få sat sådan desværre. et vat, der passer. Det er i virkeligheden bare sådan en, hvordan skal man forklare det, Mathias, så sådan en metalskinne, du bare klikker ned over, som ligesom holder det sammen, så det bliver i vatter. Så længe skinner 1 er korrekt, så använder du den här till att rätta ut skena 2. Ah, okej. Okay. Yeah. Men den är det är kom till liksom bara för en... att rätta ut den. Så när den är rak och du börjar skruva till den kan du ta bort den och ta den till nästa. Så du behöver kun ha en eller två. Du behöver inte ha till varje skarv utan det är ett Ja, så man kan hjälpmedel. sige, når man har sat skinne 1 korrekt, så er der ligesom, så følger der en ret skinne med, som man kan bruge Yes. i alle samlingerne, når man forlænger skinnerne. Yes. Aha. Ja. Det er bare sådan en Er det lille det, ting, man men det ser er der super på det smart. øverste billede, eller Ja, hvad? det er det. Ja, okay. Ja. Og ellers, ja, passer det til langt de fleste metaltag. Hur vanligt är det med plegeltak i Danmark? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg har arbejdet på flere projekter, hvor der var stålprofiltag, både Dekra, som de skriver her, Ja. Og også det her, jeg ved ikke om det her TP20, det er fra det, der hedder Lindab. Det er TP20, det er den formen du ser på den øvre bilden. Oven på Det er altså profilen der. korrigeret, altså det betyder egentlig, at det er Korrigeret. 20-20-20. Ja, okay. Jamen jeg har set det flere gange i Danmark, så jeg ved, det eksisterer, men det er jo ikke selvfølgelig ikke det mest normale. Nej, utan Nej. det er tile, som er det mest normale, og sen... Altså i tanittag, ikke, har vi også en hel del af. Ja, det er fandme Ja. grimt. Ja. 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 Jeg har selv et tanittag, men overvejer kraftigt at skifte ud, Mikkel, så det kan være, jeg skal have fat i dig. Ja, der er også video her, men man kan sige, det er forholdsvis samme princip, men der skruer du dem så bare direkte ned i. Så har Er du der den der noget rette med... skin der. Aha, ja. Er der noget med... Nu kan jeg se, at de skruer dem i toppen af profilet. Ja. Men nogle af de der stålprofiltag, der skruer de også i bunden af profilet. Men det skal Ja. måske altid skrues i toppen. Ja, det ska skruvas i toppen, för skruvar det i botten så är det ju risk för att vatten kommer och rinner över det hela tiden. Ah, okay. Ja. Men man kan sige, i forhold til det med skruerne, så ja, så de er også lavet med den her zinc magnesium legering, ikke? Og de ja, er lavet af ja, ekstrem høj kvalitet, ikke? Og så er der sådan en lille, det er sådan en lille gummimuff, ikke, Mathias, der Ja. sidder, når du så kører den ned, så bliver den mast sammen, så Det der ikke kan tætner komme det. noget yderligere, ja, så det tætner det til. Det er også lavet af en eller anden speciel form for gummi. Og ja, så er de lavet det sådan lidt bredere og grovere tråd, ikke, end hvad man ellers ser for at have den størst mulige styrke i de her skruer her. Ja. Och det gör också att det är samma skruv till aluminium och till stål. Ja. Mm. Så er de lavet den her magnetiske feature, kan man sige, ikke? Så man ikke mister skruerne hele tiden, ikke? Som også, ja, når man står på taget der. Ja, ja. Så man ikke skal ned og rense tagranden for skruer bagefter. Ja, det er det, ikke? Ja, så er der kommet sådan nyt... produkt også nylig her, som er sådan nogle cable protection dele, som er ekstremt lette at håndtere også, ikke? De vejer ikke særlig meget, findes i både sølv, sort, hvid og rød,
Har du haft nogle af dem med, Mathias, på nogle af de opsætninger? Nej, Ikke endnu? dem Nej. har ikke været med. Nej. Det er bare, hvis man har synlige kabler på taget, så kan man skjule dem. Ja. Ja, det er det. Og even der du monterer vekselriktaren, inverteren, så du trækker det snyggt der vi, du you're hiding the cables at the inverter. You could also use it for that. Ja. That's the square one. Ja. Ja. Det er noget, der har været efterspurgt, kan man sige, så det var sådan en af de ting, de valgte ligesom at få produceret også til den efterspørgsel, der var efter det, ikke? Så Okay. ja. Ja, kort omkring de her klikplader, som vi jo ikke ser så meget i Danmark, men det er jo virkelig sådan en løsning, der er designet til let montering ved at placere det over selve sømmen, og så strammer man møtrikkerne til de her 30 newton Ja. meter. Og så selve skiven, den er da så lavet af samme materiale som beslaget, så man undgår den her galvanisk korrosion, når møtrikken den strammer, som man så også ofte ser, kan være et problem med nogle af de andre systemer. Men også ekstremt let at montere og lade ud af et stykke. Ikke? Så det kunne godt være, at det blev relevant på et eller andet tidspunkt, Mikkel. Så ved du i hvert fald, Jeg har faktisk at den også findes. et tagprojekt, som jeg har givet tilbud på, som skal starte næste år, hvor der præcis bliver lagt sådan noget Lindab-kliktag der. Okay. Og han har faktisk efterspurgt solceller på sit tag. Jamen, så ved du, hvor du skal købe det her nu. Ja. Så. Ja, det kan vi lige snakke om, så kan vi da i hvert fald prøve at give dig Giv et tilbud. give et tilbud på det, ikke? Fedt. Det lyder Ja, godt. fedt. Ja, så lidt kort omkring hjemmesiden, og hvad hedder det, og konfiguratoren. Det tænker jeg, Mathias, hvis du kunne vise lidt omkring det. Vil du dele skærm, eller? Jeg kan dela skærm, men du må slutte at dela skærm først. Ja, done. Yes. Let's do that. Share. Deras hemsida så har de en verktyg för att räkna ut hur mycket beslag som behövs till taken. Vi börjar bara med att skapa ett nytt projekt. Vi tar en adress. Jag hade en uppe här tidigare. Nu håller Zoom på större för mig. Vi tar bara en adress här. Det är bara en random adress i Danmark. Skriver in adress. Nordman kräver att vi uppger snowload, windload. Och i Danmark så har ni mer eller mindre den samma i hela Danmark. Så om vi kollar på windload, 4 meters per second in mostly of the Danish area, and the snowload is the same for all Denmark. It's one. Så då måste vi det här. Och 24. 1 and 24, Länge som du icke är i den västra kanten. The west side. Då må du uppge ja, i de olika områdena så ska du uppge det andra windload. other numbers. Yes. Okay. Terrängtyp står också under vad det är de klassificeras som de olika terrängtyperna. Hur nära du har till vatten och hur mycket hus det är intill byggningen. Och den här vi tittade på här, jag vill säga är en
3. Genom att bara zooma ut. Så en 3. Create. Vi lägger till ett tak. Vi tar den här som tile. Vi väljer, ja, du väljer då vilken det, vilken typ av tak du fäster på. Du väljer vilken typ av infästning du vill bruka. Det här är mest till för att uträkningen ska bli korrekt och att du ska få med rätt skruv. För har du bara denna så får du icke med skruv. Men om du väljer någon av de andra två, så räknar den ut att hur mycket träskruv du behöver ha med. Och. Quick question. So basically, regardless of which one you choose, it will be the same bracket. But what kind of screws you get will differ. Yes. And they only have like two versions of the screws. They have the metal screw and the wood screw. But the wood screw come in different colors. Like you have gray top, black top, white top, and red top, I think, if you want to match the color of the roof. Yeah. Men vi tar, Nordman vill helst att man sätter in läkten, men det virkar gott de andra år. Så vi tar läktfästet, black color, next. Shape of roof, i denna uträkning så tar vi bara en enkel rectangle. Vi sätter att måttet är 12 meter gånger 6. Låt oss ta upp den lite. Ridge height, alltså hur högt går taket? Vi tar 8 meter. Slope, vad är det för lutning på taket? På denna så sitter vi väl att den är huvud bara för att ha något. Till the gable roof or poppet. Så vi tar en gable. Beroende på vad det är för tak blir uträkningen på hur mycket du behöver blir olika beroende på vilket typ av tak du har. Du må okay, ange det korrekta. Can you take that one in English? I didn't quite catch that. Depending on which kind of type of roof you have, the calculations is done a little bit different. So it's if you have a gable roof, you need to show gable to get the correct calculation. It may not differ that much, but it's like do it because it's the right way to do it. After we've added the slope and chosen gable, we get the shape of the roof. You can see the outline is in purple, and you have the stripe area, which is the area where you may need more more fasteners because you're closer to the edge. It could be one. Let's do a test. We take a standard panel of 17 by 22, and the weight is roughly 22 kilos. We want a layout which is vertical, a standing panel with the rails going from left to right instead of from bottom to top. We can get an estimation of how many rows we want. We take 2 and 6. We place it. We can see that we will be able to add another section, and we can add more sections either way outwards. They don't have an overview over your house. So you need to know where the obstacle is and remove for those if you know where they are. But for this, we can have it like that. If you have more than one roof, you can add the next roof by adding a roof button.
You can have like a main house where you have tiles, but you have a car, a garage with metal roof. Then you can choose metal roof for the garage. A square, we take that also with like 6 by 4. Go to next. Bridge height is usually a little bit lower, and it's a bit lower slope. Let's people. And we want to add more tiles. Let's just do like this, see if it works. No, it kind of works. So here you can see that you'll get many more brackets. Yeah. On the roof, you don't have brackets. You need to screw on the top more often. But if we just keep it between the lines, it should not be that many. Well, let's see if we can get it again. There. Create. Ah. It was this when they had a bug. Okay, at the moment they are still developing the web page. They just added the function by adding more roof, but it seems to be like a bug where you can't move the area around if you're in the crate blueprint. But you could see now that by being inside this square, you get the same distance between the fastener instead of having a different distance when you're closer to the edge. So yeah. This edge that's calculated with the slope and the slope and the height and the angle of the roof. So that's why it's important to know slope of the roof and the dimensions of the roof, so you get valid calculation. Let's create a blueprint. And this you can download the blueprint, which is also what you need to do to send to your installers, because on this one they will have. What kind of address you use, and what the snow and wind reference speeds are, and how far of a distance between these brackets that you need. In Nordmount, you can never go further than 120 centimeters. So that's like their they can't go above that. You can go lower. As you can see here, you have 105 instead of 100. That's actually bigger, but yeah. So even if we would move this whole area closer to the edge, this area would have more closer tiles to, closer brackets than the other part, because it's close to that. Mathias fra NK, er det, altså, du har brugt den her fil, ikke, her, når du har været ude? Ja, det er den, du har taget udgangspunkt i, ikke? Ja. Ja, den er sgu så fin. Og det virker fint nok. Ja, den er forholdsvis simpel, kan man sige, ikke? Men der er ikke så meget... Ja. Så tilpasser man den jo som altså... Ja, præcis. Du har også, skal vi se, det står noget her. The placement is allowed to be adjusted by 10 plus minus centimeter from the original placement, and you cannot exceed 120 centimeter. So don't say it also if we get there. From the last, first and last attachment, you can't go over 35 centimeters. But, am I misunderstanding? Should it say 12 centimeters? No.
Up there it says it cannot, it should never exceed 120 centimeters. Yeah, like, it's between these. Oh, okay, just the, okay, now I understand, yeah. So other manufacturers may have that you can have 2 meters between them. The furthest distance that can be between these is 120 centimeters. Okay. But most often it will be a little bit lower. If you need to move this bracket to the next tile, for some reason, you need to also compensate. So this area will have 110, 150 between them instead of 100. So you just need to know that between these brackets, you can't be more than 120 centimeters to have a valid installation. But yeah, this is the documentation that you'll get. Matthias, maybe can say, do you like it? Do they need to add something more to these documentations for it to be easier? I did this one in English because as of today, I only think it's in Swedish, Norwegian, or English. They are working on a Danish version of it. Yeah, but their website is now in Danish also, at least. If we just go to that one, it's known mount. You could go to either essay or whatever, and you have... You choose Danish. Yeah, Danish. And they should have translated it to Danish. Yeah. And on their website, they also have, if you press products, on each of the elements, you can download or watch. Let's see if we can make it happen. Quick question. It says that you can mount it on roofing stones and corrugated the roof, but some of the metal profile roofs, they have like profiles that look like roofing stones. You just use them the same way on those as you do on a regular roofing stone tiles. You meant like the metal ones that look like tiles but aren't tiles. I would say Ah. Nej, jeg tænker på Dekra, de laver sådan noget stålprofiltag, som ligner tegn. Ja, en sådan her. Ja, yeah, a little bit like that. Yeah. But the ones I've seen, they are much smaller pieces. They're like just two roofing stones, kind of. That's the area they cover. Yeah. You need to do it by the material. So if it's... the steel, you need to use the steel calculations instead of doing the tile calculations, because on these ones you can't use the this one, so you need to go with the corrugated plate, which is only skin as you mount in. The problem there could be that you get more, you need to use more screws than actually is possible between the tiles. So it's like knowing how the tile looks and how the distance is between the top parts of the plate. But they are, Norman is also working on having multiple versions of the calculation Rail. Tool. On the tool. So instead of you just having to show, let's just do here. So instead of having dot talk or a profile, you have multiple options with plot, so you can choose
The one that fits your roof better, because at the moment you're only using like a profiled roof instead of using what's actually the material. So if you had the other type of the roof, if you had this roof between the top, the between 20 centimeters up to maybe 25, 30. And if you have, if you then have 40 between them, you need to like go down to fasten each by 30, 30, 30, 30 instead of 40, 40, 40. Mm-hmm. Ja. Og det, og det er selvfølgelig noget, Mikkel, altså, når, altså hvis du har et specifikt projekt omkring det der, så sender du bare specifikationerne til os, og så guider vi dig jo så godt muligt, ikke? I forhold til, hvad der giver mening, og hvad der ikke giver mening, og sådan noget. Super. Ja. I think that's what I need to show from the planner tool and their website. Yeah. And I think actually we were, maybe there was one slide left. Let me just have a look. Ja, jeg tror faktisk bare, ja, den sidste slide vi manglede, inden vi kan tage lidt yderligere spørgsmål, hvis der er i virkeligheden bare sammenfatningen. Ja, kort fortalt, det er jo, som vi har været igennem, de bliver fremstillet i Sverige, ikke? Og har, ja, de kører med 30 års garanti, og passer på, hvad hedder det, ja, en hel del tagtyper, ikke? Det er hurtigt at installere, de har selv designet produkterne, og så kører de med den her zink-magnesium-legering her, som virkelig er tilpasset det nordiske klima, så det er virkelig vejrbestandigt i alle former. Og så er der den her webbaserede konfigurator, som Mathias også lige har været igennem. Og ja, metalbeslagene kan monteres i kantzonerne, også for at udnytte hele taget maksimalt. Og du kan kombinere både de her klemmer, som centerklemmer og endklemmer. Og ja, simple produkter, få produkter. Det er Open Rail, det er elskinner her, som er hurtigere at montere, hurtigere at arbejde med. Ja, og alle beslag leveres færdig samlet, så man ikke skal stå og rode med det der ude på sitet. Så det er sådan en hurtig opsummering omkring nogle af de der skarpe pointer, der er ved det her system her. Så en ting jeg ved, at de jobber på nu, er jo et nyt tak. Ja. De tittar på en løsning der, som kommer virke, men det vil ikke. Den är fortfarande i ett utvecklingsstadium, men de har också hört att det efterfrågas både i Sverige och i Danmark på ett nytt tak. Så they are working on a solution there also. Ja. Cool. Jag har nu sådan till att ja. Jamen, ja, vi er også kommet igennem, Mathias, men vi snakkes bare ved. Lad os gøre det. Det er godt. Det er godt. Vi snakkes med. Hej. Hej. Så, men Mikkel, har du, er der nogen sådan nogle yderligere spørgsmål eller noget, du tænker, der kunne være? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror bare, man skal lige have fingrene i kagedejen, eller hvad man siger, ikke? Man skal lige ud og bare prøve at sætte det op en gang, men jeg synes virkelig, det ser simpelt ud. Altså, ja. Det må jeg sgu indrømme. Ja. Så jeg kunne godt se, hvordan det kunne være meget simpelt. Selvfølgelig kan der være nogle ting med, som vi sagde, rørgennemføring, og måske også lige at lære at bruge den der online beregner der, ikke? Ja. Den der, det der projekteringsværktøj, det tror jeg lige, man skal sidde med lidt tid og lige kigge, men jeg synes faktisk, det var overraskende simpelt. Ja, yeah. If you need help with your first project, just ask and we'll either do it for you or we do it together with you so you know how to use the tool. Yeah, so you get a grip of what's going on, and then going forward you can try to work on it yourself better. Yes. Yeah. Sounds good. Det er rigtigt. I will definitely get in touch with whoever I need to get in touch with, Thomas or you or whoever is the right person regarding that project I have coming up. Because we did have an estimate from I think it's Lindab
Ja. They make it, they make it where it's integrated in the roofing plates. Ja. But I think he thought it was a little bit too expensive. So who knows? Maybe I can suggest to him to take a look at this product and maybe it's a better solution for him. Ja. Men jeg tænker på, Mikkel, hvis, altså, hvis jeg kan få din e-mailadresse, så kan jeg lige sende dig en e-mail i hvert fald, så har du kontakt direkte til mig, så kan vi, så kan du sende specifikationerne. Men det ved jeg ikke, det kan vel også se på. Ja, inden du gør det, så må du slutte, stop the recording, så so, ja. So we don't.